Verna Balshøj, Kanal Plus, Breaking News, direkte fra Hårmark Mark. Her står vi så ved vejen ind til selve Hårmark Mark, Danmarks nye kulturelle centrum, stedet, hvor Danmarksmestrene fra Hårmark Mark Folkekor har trænet. Rygtet vil vide, at de nu har oprettet et kammerkor. Men hvad er det så, der skaber så meget kulturel aktivitet ved netop dette sted? Det vil vi undersøge i dette program. Verna Balshøj. Tak. Verna Balshøj, Kanal Plus, Breaking News, direkte fra Hårmark Mark. Vi står her ved vejen i Hårmark Mark, hvor vi venter på, at nogle af de aktive lokale skal komme forbi, så vi kan stille dem nogle spørgsmål. Nå, dag lille hund. Og hvor er så din ejer henne? Hallo? Hårmark Markboer? Hallo? Verna Balshøj, Kanal Plus. Tak. Verna Balshøj, Kanal Plus, Breaking News, direkte fra Hårmark Mark. Økologisk æg og grønt. Er det mon hemmeligheden bag Hårmark Marks høje kulturelle aktivitetsniveau? Vi opsøger en af de lokale, Verna Balshøj. Verna Balshøj, Kanal Plus, Breaking News, direkte fra Hårmark Mark. Og jeg står her med en af de lokale Hårmark Mark boer, Holger Sørensen. Og Holger, nu er det vel sådan, at de alle sammen synger i kor her i Hårmark Mark. Nej. Nå, men så er der vel væld af andre kulturelle aktiviteter, I deltager i? Nej. Holger, du dyrker økologiske grøntsager. Tror du, at de har noget at gøre med det store, høje kulturelle aktivitetsniveau? Yeah. Verna Balshøj, Kanal Plus, Breaking News, direkte fra Hårmark Mark.